sammen, og velkommen til mig og Amalies julekalender. Og det her, det er den 1. december. Vi vil simpelthen se en masse domkirker og klostre, og så skal vi også på Jungle Juice og måske på skøjtebanen. Anden kommet, ikke også? Ude på Aalborg Hovedbanegård. Og hvis I ikke kender, så, går vi under navnet Swell Girls. I Aalborgs undergrund. Underground, ligesom i London Underground. Ja. Og nu skal vi så gå 10 minutter for at komme hen til vores destination 1. Korrekt. Komme ud af undergrunden i Aalborg, og så skal vi hen til Aalborg Kloster nu, hvor vi skal vente lidt, fordi der går vist først en halv time, før de åbner. Nu har vi gået lidt, og nu har vi fundet ud af, at der er en time, til vi først kan komme ind på det der museum, vi skal på. Så det er bare fedt. Ja. Vi skal bare gå rundt her i en time med at kigge noget. Vi var efter vores præst, og så håber vi på, at vi kan komme ind på det der museum lidt tidligere. Men vi får også lov til at gå sådan lidt rundt, og jeg tror, jeg vil i hvert fald gå rundt og købe nogle julegaver. Nu er vi inde på Aalborg Museum, og nu skal vi lave sådan nogle opgaver. Nu er vi ude af museumet, og nu regner vi... Ja, der regner. Desværre. Og vi har svaret på nogle spørgsmål, og så skal vi se, om vi vinder. Det tror jeg ikke, vi gør. Og nu skal vi over... med Laura. Og nu skal jeg sige, hvem det er. Nå, ja, jeg var så med Elle. Ej, vi står på kloster nu. Yes. Vi har 30 sekunder til at gå over, men altså, det kan vi ikke. Yes, så det... Ja, for ret lang tid siden, så var vi så i et underjordisk museum, hvor mange af os blev dårlige, blandt andet hende, der du gjorde pikken derovre. og så nu har vi gået rundt i ret lang tid. Ja. Vi har gået rundt alene, og vi har været lidt normal, og, ja, og i sådan baby weekday, og sådan noget, alt muligt, Susanne Grene, og alt det der mulige vidt værk. Nu er vi inde i en kirke, og det er så meget fint. Ja. Og her kan man se. Okay, så status er nu, at vi er på vej hen til toget. Vi skal hjem til Jørgen. De har været en rigtig hyggelig tur, og forskellige meninger. Men det er fint, men vi spiser pistachienødder lige nu. Og hvad skal du have efter, Amalie? Jamen, jeg skal til fodboldtræning. Ja, og jeg skal sammen skalen. Fysisk test. Ja, så det bliver rigtig hyggeligt. Men nu er vi på vej over til toget. Okay, så nu er status, at vi er på vej hjem fra Aalborg i et tog. Og vi er nok hjemme om sådan noget en halv time eller sådan noget. Ja, så det var alt for vores vlog. Vi ses, og til næste gang i december. I morgen den 2. december lægger vi en til-video op, hvor der kommer en fodboldkamp. Så glæd jer og følg med.